Jeg hedder Thomas, jeg er lærer på Sprogcenter Viborg, og jeg står for en sangtime hver tirsdag, hvor skolens lærere og kursister synger en masse forskellige sange. Vi synger nye sange og gamle sange, vi synger rytmiske sange, vi synger kanons. Nogle gange synger vi det med akkompagnement til på klaveret, og nogle gange hører vi en CD til, og andre gange synger vi sangene helt uden akkompagnement. Vi har sangundervisning eller sangtime en gang om ugen, fordi vi tror på, at det er en god måde at lære dansk på. Og det er en anden måde at lære dansk på, end når vi sidder i klassen og snakker grammatik osv. Når man lærer sprog igennem musik, så har man den fordel, at at teksten til musikken den følger melodien på en mere naturlig måde, sådan at melodi og rytme og tryk det falder mere naturligt, og man lærer det så, som sagt, på en anden måde ved igennem at synge. Når vi smiler, så lyder det meget bedre. Klar til at smile? 2, 1, 2, 3. Velkommen! En gang til kvinder. Velkommen. Synge sammen. Nu, nu, nu. Velkommen. Ordet her. Velkommen. Hjerter her. Ja! Og sammen. Alle bliver glade. Synge sammen. Synge sammen. Nu, nu, nu. Synge sammen. Nu, nu, nu. Yeah! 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 Mange tak. Værsgo at sidde ned. Grunden til, at vi synger, er som sagt at lære noget dansk på en anden måde, men det er også for, at vi kan have det rigtig sjovt sammen. Det sociale spiller en stor rolle, når man synger i kor. Det, at man møder andre mennesker og andre kursister på andre niveauer fra andre klasser og har det sjovt sammen. Nogle gange lyder det godt, mange gange lyder det godt, men andre gange lyder det ikke helt så godt, når vi synger sammen. Og det gør ikke noget, fordi det vigtigste er, at vi har en god tid, og vi har det sjovt sammen og lærer noget nyt på den måde. Med lukket mund. Na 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 na.
langsomme.